Det kunne også være, at man skulle gange det der, og så arealet, det. Og så plus det så omkredsen. Hvad er det der så? Man kan godt flytte det. Men det er som det bliver mindre og større, og så bliver det der også mindre og større. Det er sejt. Så bliver gangestykkerne jo også mindre. Hvor mindre den er, så bliver gangestykkerne mindre, og omkredsen. Hvor større det er, der bliver arealet så større, og omkredsen. Men så, hvis det er på et stykke papir, så plejer vi jo at sådan skal måle det. Ja. Og så ganger vi det. Pigerne bliver præsenteret for følgende opgave, hvor de skal designe en rektangulær boldbane. Banen skal have et areal på 36 kvadratmeter, og omkredsen skal være mindst mulig. Skal vi på det der 12 gange 3? Eller 3 gange. Hvor højere man ganger med, så bliver den altså også Så bliver omkredsen også mere. Er det noget mindre, vi prøver? I tabellen har vi også 3 og 4. 5'eren kan man ikke, fordi det er... Nej, det er kun... Ja, 5 kan man. Nej. Hvad med 6-tabellen? Vi kunne sætte den her til 6, og så prøve at køre sådan lidt frem, og så se, om det bliver til sådan noget, om det bliver til 36. Nu på her, det kan være. Der er jo længere ned. Jo, der er 6 gange 6. Vi har lavet en undersøgelse, som lyder sådan. 4. A på Dybvad Skole har fået til opgave at designe en rektangulær boldbane på skolens sportplads. Banen skal have et areal på 36 kvadratmeter. Undersøg ved hjælp af GeoGebra, hvordan banen skal se ud, hvis omkredsen skal være mindst mulig. Det her er boldbanen, som I kan se. Vi har prøvet os frem, og vi har fundet ud af, at den ene side skal være 6, og den anden side skal være 6. Det viser jeg lige her. Vi kan se, at arealet er 36, og omkredsen er 24. Vi har altså fundet frem til, at boldbanen med den mindst mulige omkreds er et kvadrat.